Godmorgen her på sommerhuset, og i dag er det fredag, og det er sidste dag, vi er her. Og jeg sidder lige her med levende lys og min kop kaffe, der står herovre, og venter på, at resten af huset vågner. Men klokken er som sagt 12, og vi har vist forbyttet lidt op på nat og dag. Det er vist lidt på tide, de står op, så vi kan komme ud og shoppe og hygge lidt i dag. Det er sidste dag, vi er her. Så tager vi hjem i morgen. Og jeg kan se, Thomas lige skal ud og rydde op i haven. Der ligger alt muligt fyrværkeri, der lige skal ryddes op her i det her leje sommerhus. Vi har godt nok betalt for rengøring, så vi bare kan tage afsted morgen tidligt, men vi skal lige sørge for at rydde op efter os. Og jeg har som sagt tændt lidt levende lys og sidde med min gode bog, og jeg havde faktisk håbet på, at jeg kunne se et dårdyr. En hare eller en bambi eller et eller andet, men jeg har ikke kunne se nogen. Jeg har ikke set en bambi endnu. Jeg har set en hare, men ikke en bambi, så jeg krydser fingre. Og jeg har som sagt lavet morgenmad til familien her bagved. Og hunden er ude i haven, jeg kan altså bare ikke lige se den. Men jeg har faktisk dækket morgenbord, så nu venter jeg bare på, at de står op. Og vi skal have blødkogt æg. Masser af blødkogt æg. Så skal vi hygge. Sidste dag i sommerhuset, det skal altså nydes. Så stod Amalie og Sofia op. Ja. Jo, I kan bare lige tage tæppet over jer, ja, så kan man ikke se jeres underbukser. Malle, tage lidt tæppet over jer. Ja. Det er ristet. Ja, det er det. Kan I tage tæppet på? Jeg har ikke så meget tøj på. Jeg ved, YouTube vil helst have, man har lidt meget tøj på, ikke? Mm. Man kan heller ikke se noget nu. Nu sidder I pænt, selvom jeg har jo også underbukser på, ikke? Mille får ikke pænt. Mille, sidder du ikke pænt, når Amalie og Sofia lige er stået op? Hvad? Sidder du ikke pænt? Du... Ja, det har jeg gjort for din skyld. Det har jeg gjort for din skyld, fordi jeg ved, at du elsker blødkogt æg. Er mor ikke sød? Godt. Malle og Fia, skal vi hælde et kakao op til jer? Ja, nej, blødkogt æg. Ja, jeg har blødkogt æg her i. Du kan tro, du skal få blødkogt æg. Værsgo, skat. Og værsgo, skat. Sofia, sid lige ordentligt, ikke? Folk tror, der er noget galt med dig, når du sidder sådan, skat. Så, Mille, ej, jeg tager lige billedet op. Vi skal da have hundene med til forsiden. Og skal I have kakao? Nej. Eller juice? Kakao. Kakao. Vi skal da få køls i dag. Ved I godt, det sidste dag i sommerhuset? Ja, men mor. Vi skal hjem i morgen. Ja. Der er flere voksne til min plads. Det er far fik den sidste i går. Okay, men der er nogle børnevitaminer stadig på bordet. Der. Dem vil jeg også. Ja, vi må købe nogle flere voksenvitaminpiller til mig og far. Ikke? Ja, man kan ikke se, hvor mange der er tilbage. Og vi kom desværre ikke på Larsens plads, fordi de har lukket. Mm. Men i dag tager vi ind i byen og shopper og går ud og spiser. Og pigerne har nogle lommepenge, de får lov at bruge til legetøj. Hvad de nu har lyst til at bruge penge på? Og vi er voksne. Se om der er noget, vi kunne tænke os på udsalg. Jeg kan ikke åbne. Amalie og Sofia skal jo i skole på mandag. Ja, mor, jeg kan ikke åbne. Så hjælper Malle der lige. Stille og roligt på det her glasbord. Det gør jeg også. Helt i orden, skat. Så er der kakao. Malle, der er kakao. Hej, skat. Du har sovet længe i dag. Du har nok trængt til det. Der er kaffe til dig bagved. Og Sofia, du kan bare tage et stykke køkkenrulle og lægge noget under ægget, hvis du vil. Ja. Jeg tror altså, jeg skal smage juicen. Mor, kan du sætte timer? Jo, lige om lidt. Thomas, der er ikke så meget sukker i juicen, er der? Fordi jeg er jo på min ændrede livsstil her i det nye år, hvor jeg prøver at spise sundt, og indtil videre har jeg slet ikke rørt sukker her i det nye år. Så jeg håber, jeg begynder at tabe mig, og dobbelthagen forsvinder lidt. Ej, mor, hun er virkelig på sin ændrede livsstilsrejse her i det nye år. Kan du åbne? Det der glasbord, skat. Kan du huske, jeg også smadrede min mobil, fordi jeg tabte ned i det? Det her glasbord, ikke også? Det har kostet os mange penge, Thomas. Vi taber ting ned i. Det er, slet, det er altså ikke så børnevenligt, vil jeg sige, med et glasbord. Nå. Og i dag så bruger mor sin egen mobil. I dag bruger jeg min egen mobil, og Malle er sikkert happy for at få sin mobil. Det kan være, at far kan åbne den, skal han, ikke? Ja. Du skal far lige have lov at sidde lidt og nyde morgenkaffen. Og så skal vi ud og hygge i dag. Det bliver altså så dejligt. Nå, hvad for en kan I bedst lide? En orange mandarinjuice eller den her? Ej, hedder den blodappelsinjuice? Det er lidt sur i den. Hvad vil du smage, Malle? Jeg synes altså, det lyder lidt klamt, når man siger blodappelsinjuice. Ja,
det betyder heller ikke noget. Der er vel noget, der har blodappelsin i virkeligheden? Ja. Der er også noget, der har blodpølse. Ja, det vil være en klam døvelse, ikke? Jo, hvis man mixer de to ting. Jo, for pokker der. Nå. Jeg tror faktisk, der er noget, der har blodappelsin. Er der ikke? Er det ikke lidt større rødlige appelsiner? Jo. Ja. Mor, jeg vil gerne lige bede om salt. Ja, selvfølgelig skal. Og I skal selv smøre jeres brød. Det var altså fars rugbrød, du har fået, skat. Ja, den her, eller mit her. Du skulle have boller, og jeg skulle have rugbrød, resterugbrød. Nej, jeg vil have resterugbrød. Okay, okay. Så får du mit. Jeg får dit, skat, fordi ja. Jeg er jo lidt på kur. Jeg tror, det er lidt sundt om resten. Nå, Malle, hvad for en af dem vil du smage? Det ved jeg ikke, jeg vil have den gule. Den her mandarin. På, den er lidt sur, skat, ikke? Jeg tror, den røde er mere sød, Malle. Men du kan smage begge. Hvordan gør man det her? Du skal bare dreje. Ja, du får da bare noget ved siden af. Du kan da få tre kros, du. Forkældede børn, hva'? Nu er det også hverdag igen på mandag, ikke også? Så slutter alt det forkælelse. Så er det altså hverdag, hvor I skal tidligt ud af døren om morgenen. Skole og SFO. Det var godt, skat, for jeg har ikke haft noget rigtigt ur. Jeg har kun haft min mobil, og det er lidt svært. Fordi jeg har ikke sat sekundviseren på. Du ved, den er bare at kigge på minutterne. Skal jeg lige smage først, Malle, hvor surt det er? Ja. Det er lidt surt. Og hvis jeg har lidt røde øjne, så er det altså, fordi jeg har noget allergi hernede, hvor jeg krasser mine øjne hele tiden. Så mine øjne var helt hæv op i morgen, så hvis jeg er lidt røde, er det altså derfor, det er ret irriterende. Men nogle gange, så får jeg noget allergi i øjnene, især om sommeren. Jeg ved godt, det ikke er sommer nu, men også i sommerhus, jeg ved ikke hvorfor. Men jeg havde glemt mine allergiøjendråber, ja. Så jeg kunne ikke dryppe mine øjne. Så du, hvor hævet de var i går, fordi jeg krassede i øjnene hele tiden? Det er virkelig irriterende, jeg har det snart. Nå. Pyt med det, det er jo ikke noget alvorligt. Milla, hun er sjov. Hvad gør Milla? Milla er sjov. Milla. Hov, stop, Sofia, der er rigtig salt. Og kan du lige hive tæppet lidt op? Nej, det var det, men jeg kan se det, men jeg kommer med dig. Så. Nej. Det gør hun heller ikke. Hun er nok bare lidt træt, så... Det tæpper der er irriterende, og det er så ned. Ja. Vil du lige prøve at smage din appelsinjuice, Malle? Jeg synes, den er okay. Man kan sagtens drikke den. Ja, vil du smage? Ja, jeg synes en lille smule sur, men jeg synes da ikke, at det er til, at man ikke kan drikke det. Er det ikke bare frisk i det? Så prøver jeg den røde. Ja, så prøver vi den røde. Prøv lige at smage den gule først, Malle. Ja. Det smager ligesom af saftevand, ikke? Jeg synes, det kan man godt smage, det er appelsin, ikke? Det er også lidt dyrt, du skal købe. Smager for appelsin eller clementin? Ja, jeg tror altså, det er sådan... Ja, det tror jeg også, der er noget af sådan rigtig presse, så der sådan appelsin klumper i, ikke? Det er nok bare, fordi det er lidt sundere, tænker jeg. Nå. Det kunne være så fint, og så er der ikke nogen, der kunne lide det. Nej. Nej. Vi skal nok få drukket det. Ja, ja. Jeg tror, jeg prøver at smage den røde, så kan Malle også smage den røde. Malle, du er altså æg i panden? Nej. Ja. Du er så sød, Malle. Ja, du tager bare det. Så er du også for juice. Hvad så, Milla? Har jeg mere, Sofia? No. Det er da dejligt med bøtter. Prøv altså den her røde æg. Må jeg prøve med noget for mere? Ja, der er to æg til hver. Øj, du har været sulten, Sofia. Der er to æg til hver, og der er også hårdkogte til frokost, men vi spiser jo ikke frokost hjemme. Nu prøver jeg lige at smage den røde. Mor, der faldt æg på røden. Den er også god. Den smager lidt af grebfrugt. Værsgo. Ej! Drillede du? Sofia er væk på den, far. Du får den her, der er lidt hjælp til at få toppen af, kan jeg se. Du kan bare hive den af. Prøv at smage, Malle. Det smager lidt af grebfrugt. Hvis du nogensinde har smagt grebfrugt. Det har jeg ikke. Det fik mine forældre altid om søndagen. Sådan grebfrugt. Ja. Det var sådan. Det var noget tradition, vi havde derhjemme hos mig om søndagen. Det var meget hyggeligt. Min mor og far fik det også i perioder. Ja. Grebfrugt. Så sad man der, ikke? Og prøvede at få det ud med sådan en ske. Ja. Og så sprøjtede det lige øjnene en gang imellem. Det var ikke så sjovt. Det er super, ikke? Jeg puttede lidt sukker på som barn. Nå, ja. Ej, hvor vi skal ud og hygge i dag, hva'? Jeg synes, den her... Ja, på min grebfrugt, der var barn. Ja, det gjorde jeg.
Mm. Så tager jeg altså lige noget af det her også, så vi kan få tømt det, så ikke være så meget, når vi skal pakke. Ja. Jeg tror altså, du skal kigge ud i haven, skat. Der ligger nogle raketter inden os. Ja. Inden vi tager afsted måske. Vi ved ikke, om det er mørkt, når vi kommer hjem. Hvordan streg på mit æg? Ja. Men vi har jo betalt for rengøring, så vi kan vel bare feje terrassen og lige... Vi samler lige til det. Fjerne det værste. Ja. Så vi efterlader sommerhuset pænt stand, for det er jo ikke vores sommerhus, vel, Malafia? Nej. Det er et, vi leger. Og hvert år leger vi et sommerhus hernede, ikke? Er I klar over mange forskellige sommerhus? Vi har prøvet hernede at lege, Marie-Lyst. Vi har nok været her 1000. 20 gange, tror jeg. Hvis vi tæller sammen. Mig og Thomas har været sammen i 10 år, ikke? Og mig og Thomas, vi har nok været hernede 2-3 gange om året. Vi har i hvert fald nok været hernede 20 gange. Mere. 4 gange sidste år, tror jeg. Ja, 4 gange. Jeg tror godt, jeg skrev 3 gange i min blog, men jeg tror faktisk, vi var 4 gange sidste år. Jeg tror, at vi har været der over 40 gange. Hold op. Ah, måske 20-25 gange. 20. Nej, 20 vil jeg tro. Jeg vil sige 20. På 10 år. Jeg ved ikke, hvorfor det altid er Marie, hvis vi vælger, men vi synes bare, der er så skønt hernede, og vandet, og lille Marie's by, og man kan køre til Nykøbing Falster, shoppe, og naturen, og Larsens Plads, og ja. Jeg tror også, det er, fordi vi kender området nu, ikke? Og... Jo. Ja. På en eller anden måde, så kommer man hjem. Ja, ja. På en eller anden måde, ikke? Det er vores lille frirum herude, ikke? Der er også mere fred og ro. Vi bor meget ud til sådan en T-kryds med busser og lastbiler. Det er dejligt. Nå, nu vil jeg slutte videoen, så jeg også kan spise min mad, ikke? Og så kan det være, at vi laver en video, når vi har fået tøj på og kommer ned i byen. Og så kan vi lave en legetøjsforretning. Det tror jeg rigtig mange børn, der synes er sjovt. Kan jeg sige hej, tak fordi I så med? Hej, tak fordi I så med.